alting synes lige i øjeblikket at dreje sig om Rasmus Paludan. Og det er noget underligt noget, for det er i virkeligheden slet ikke ham, det her det handler om. Nu er han en på mange måder kedelig kal, træls at høre på osv., og bruger nogle underlige, stærke udtryk. Men selve sagen drejer sig om ytringsfrihed. Alt det, som Rasmus Paludan nu oplever, det har vi jo set eksempler på i massevis i Danmark og i Europa. Ayaan Hirsi Ali, Salman Rushdie, Kurt Vestergaard, Flemming Rose, Pia Kærsgaard, Nasser Kader og så videre og så videre. Alle disse mennesker er ofre for islams krænkelseskultur. Ingen af de her personer, jeg nævnte her, kan gå i fred på Nørrebro. Det er ikke noget med, at det er nogle kedelige kale, ligesom Rasmus Paludan måske er i sit udgangspunkt. Det er ordentlige mennesker, der kan forklare sig og så videre. Men de er forment adgang til Nørrebro. Det er det selve sagen drejer sig om. Det er islams krænkelseskultur, og det må altså stoppe. Og det er ikke noget med, at så skal man hygge om muslimer, og så skal man aldrig nogensinde kritisere hverken Koranen eller islam eller videre. Det har man lov til at gøre. Det er også baggrunden for, at min formand Kristian Thulesen Dahl nu har indkaldt justitsministeren Søren Pape Poulsen i samråd i Folketinget med det spørgsmål, hvad vil justitsministeren gøre for at sikre, ikke lov og orden, ja også det, men hvad vil han gøre for at sikre ytringsfriheden? Det er selve det centrale spørgsmål, at altså også kedelige kale har ret til at udtrykke sig. Sådan skal det være, og sådan skal det være fremover. Og det skal muslimerne i stor stil lære, for de er på mange måder jamrende mimoser, når det kommer til kritik af Koranen, og når det kommer til kritik af islam. Det er ikke i orden. Hej.